Hallo og velkommen til. Jeg ved godt, Halloween det er lidt slut, og det er der også lidt i Fortnite. Udover hen i Creative Hoppen, der er der så stadig en lille smule. Hvis vi spiller lidt et horror map, står der det er. Jeg ved ikke, hvor meget horror map det er. Men det er lavet af en, der hedder Vert. Også kendt som Vert Andrew, tror jeg også, han kalder sig. Som er en rigtig, rigtig dygtig map creator. Han lavede sådan nogle prison dungeon puzzle escape maps for nogle år siden. Som jeg synes var nogle af de bedste maps, jeg nogensinde har spillet. Jeg spillede dem blandt sammen med Saki og Bimse og nu 80 og sådan nogle. Freak var efter smænding engang. Det var meget sjovt. Men siden da er sådan gået... Jeg har ikke lavet så mange fede maps siden. Men han er blevet sådan hentet ind af Power. Som er Lachlans sådan hold. E-sports hold. Hvor han, altså, han designer maps for dem i Fortnite. Fordi han er rigtig, rigtig dygtig til det. Så... Vi tænker, at vi prøver at spille ind af hans maps i dag, fordi, ja, der er ingen, der har gjort det, og de plejer altså at være gode. Og jeg håber rigtig meget, at der er ikke sådan en jumpscare som sådan, fordi jeg er dårlig til jumpscare. Meget dårlig. Der er låst. Okay, vi skal finde en nøgle, I guess. Måske. Okay, godt, kom ind. Jeg har fundet hjem. Det er lagget der. Okay. Min kusine vil, eller min fætter vil meget gerne have, at vi beholder det i familien. Der er nogle notater, eller sædler omkring, som vil hjælpe mig... hjælpe mig med at lære familien at kende. Ja, spændende. Låst, ja. Og låst. Også låst. Jeg kan ikke nemlig, alle dørene er låst, synes jeg. Ja, her er åben. Okay, ja. Yes. Hej. Hvorfor man skal herop måske? Nej. Kan man ikke rigtig noget her, synes jeg ikke. Man skal... Ej, jeg tror ikke, man kan. Let's keep going. Okay, det er den rigtige vej. Perfekt. Yes. Det synes jeg allerede ikke, det er fedt. Wait, what? What? No! Yeah. I'm stupid. Hvor er det her? Så jeg ligesom ikke mere. Hvor er det? Det er smart. Okay. Nej, wait. Kommer. Tak. Hvor sprøvede jeg hen? Jeg sprøvede der. Så skal jeg... Okay, banger alligevel. Okay, det er småhøjt. Hvad er tid på? For søren. Hej. Okay, det var højt. Ej, vi beholder lidt højt, så det er lidt mere spændende. Okay. Jeg glemte lige at tænke om, at jeg skulle... Ja, men mit spray er vel her. Så skulle jeg... Jeg vil sige her. Og så... Her. Og her. Jeg er dygtig. Okay, vi er ikke færdige nu. Kan jeg tilbage igen? Nej. Nej, jeg kan ikke huske vejen. Det kan jeg godt. Hvad? Var det her? Ja, okay. Så skulle... Mit spray var her. Nej, ikke dræb mig igen nu. Nej, nu bliver musikken højere igen. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan faktisk ikke lide det. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske, men jeg kan ikke lide det alligevel. Var det her? Jeg har glemt vejen. Nej, det var her. Var det her? Okay. Super. Kan jeg så bare tilbage nu? I guess. Jeg kan ud fra, at jeg har klaret. Det er godt, at der er andet, jeg skal herinde. Jeg tænker, at jeg har klaret det, jeg skal herinde. Eller hvad? Så må der være en anden dør, der åbner, eller hvad? I guess. Get os ovenpå. Yes. Jeg må ikke lege med noget legetøj. Hvad skal det betyde? Hvad for noget legetøj? For jeg fik jo bare, at døren lukket. Okay.
What the fuck? Okay, hvad står der? Interact. Okay, hvad er det? Okay, lille Jane, hun forlader aldrig sit rum. Ja, næsten aldrig. Sådan. Hun havde den, når folk prøvede at komme ind og kigge til hende. Ikke rører vi hendes ting. Yes, eller hendes legetøj. Stay away, stay away. Super. Hey. Jeg må ikke røre noget egentlig, ud over de der, jeg skal samle op. I guess. Så, ja, den der. Problemet, jeg kan ikke rigtig hoppe over her, kan jeg? Jo, det er godt, man lige kan det. Men den der hånd er lavet bamser, det er først nu, jeg tænker over det. Men jeg kan ikke samle, jeg kan ikke gøre noget ved den, eller hvad? Vi prøver at gå videre. Se. Åh, nu begynder musikken at blive høj. Ah! I get it. Ikke dræb mig. Så man tunger, når man har den. Jeg må ikke røre noget. Place. Så skal jeg fat den der. Hun er dø. Wait. Og... det er den nøgle der. Skal jeg så ud uden at blive nakket nu, eller hvad? Ah. Gør jeg det? Jeg tror, jeg gjorde det. Jeg er så bange for, at der kommer et eller andet, der bare giver mig et kæmpe chok. Hvad jeg kan gøre en? Ah. Det er spændende familietræf, det her. Ej, nu starter musikken igen. Nej, jeg er slet ikke klar. Ej, det er lukket. Så. Det er sådan kæmpe... What is this? Oh my god. Okay. Hvad er det? Jeg skulle have... ja. Jeg går ud fra, at det der, det må jeg ikke røre. Jeg har jo ingen idé om, hvad jeg skal her. Blindgyde. Nej. Oh my... jeg ved ikke om, hvad det skal se, men jeg har forstået det, jeg husker, hvad vej jeg gik. Det er lidt flere problemer. Nej, jeg er med kop der, selvfølgelig. Det er jo... ej, jeg er stupid. Sneaky. Her kan jeg godt hoppe. Nej, det kan jeg ikke. Jo, en lille smule måske. Nej, det kan jeg heller ikke. Hvordan kommer jeg derop, hvis jeg ikke må hoppe? Her måske. Kan jeg hoppe her? Ah. Smart. Leaf. Okay. Der er spilvæv. Nå, man kan hoppe her. Nej, lad være med musikken. Lad være. Stop. Nej, jeg glemte at hoppe. Nej! Så musikken skal lige stoppe. Ja, det stresser. Andet. Ej, lad være. Nu er jeg så tæt på. Jo, jeg startede jo! Hvad jeg gjorde fa... ej, det her map, det skamer mig. Der gjorde jeg jo ingenting forkert. Jamen, jeg havde jo gjort det. Så gjorde jeg det jo rigtigt alligevel. Jamen altså, så jeg skal se bag her. Oh my god. Jeg skulle bare samle et eller andet, jeg ikke... Stupid. Nå, det er ikke, okay, det er med dør. Okay. Ja. Hvem skal vi så møde fra familien? Vi skal møde... denne precious... Hvad kalder man det? Særlige... sten til... form af min tårer. Hvad fanden skal det besøges? Er det sådan en gætteleg, det her? Jamen, så dræb mig da. Er der en diamant eller et eller andet her, eller andet sted? Okay. Det var creepy.
Så der må man ikke. Ej, den dør man bare ved. Okay, super. Altså, hvad må man røre ved? Er det en dinosaur, der er i handen? Nå, jeg skal selvfølgelig interagere med det, som der giver mening med. Jeg skal bruge hjernen, og ikke bare trykke på alt. Altså, jeg tænker jo en diamant, eller en safir, eller et eller andet. Men jeg synes ikke lige, jeg kan se, at der skulle være sådan en eller sted. Jo, her måske. Hej! Det er stadig creepy. Reflection of the spejl! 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 Hvor er der spejl? Hvor er der spejl? Hvor er der spejl? Hvor er der spejl? Ja. Knowledge! Åh, det er stadig creepy. Knowledge! Noget med at vide. Boreol. Nej, okay, super. knowledge. Super, så man skal også rykke. Ja, okay. Super. Okay, så du gør ingenting. Det giver ingen mening. Nå, okay. Knowledge is power. Bøger. Den der, nej. Nej, hvorfor det giver heller ingen mening. Så er jeg nu. Jeg synes, jeg har udvidet den. Står der noget her et eller andet sted? Ej, det synes jeg, det er serien gjort. Okay, jeg skal lige se, om det er det. Jeg tror ikke, det er meningen, at det skal ske, det der. Jeg tror virkelig, at bogevnerne er fucked. Så, hej. Det er som om, at mappet, det skulle gå lidt i stykker. Så jeg gør lige det, at vi starter lige forfra. Så kommer jeg lige derhen. Og det optager ikke, for nu ved jeg godt, hvordan jeg gør. Der tager vi lige hurtigt ind. Open. Kæft, se, det er meget smart, når det virker. Den er så lidt creepy, den der, synes jeg. Den kan jeg ikke lide. Okay, super. Vi videre. No more box, please. Okay. Hvad var det, vi fik? Vi fik en fire extinguisher. Så skal vi sikkert hernede. Det er det her, hvor der er noget ild. Ikke noget boom? Hej. Boom. Wait, what? Break me. Jamen altså. Galt ender meget liv, hvis det ikke er, man skal. Og det er bare for at spille tiden. Okay, så den skulle... Hvad er det der? Der skal stadig break den, måske. Den er stadig... Det gør jeg til over flere gange. Det er meningen, man skal dø. Okay. Ja, yeah, det var det. Det er jo ikke... creepy sted, det her. Oh, fuck. Wait. Nå, man skal op. Wait. Don't do that. Nej. Perfekt. Yes, super. Okay, den er stadig låst. Var ikke den her, de fik? Okay, hun er sådan meget selvfed, eller hvad er det, der skal betyde, hun godt kan lide at sidde og kigge på sig selv. Så vi må ikke forstyrre hende. Wait! Hallo! Det er fedt, det er bare run and pray, eller hvad? Men jeg ved ikke, hvor jeg har været op, hvad ikke? Wait. I did it? Yep. Now go back! Jeg kan sgu da ikke huske vejen! Hvad fuck er det her for noget? Altså, jeg dør på grund af det her. Jeg kommer jo ikke herhen igen. Nej. Skal jeg så derhen igen nu? Jeg tror, jeg skal derhen igen. Jeg kan ikke huske vejen. Hvor har jeg sådan en marker? Gav de okay, ui! Så skal jeg bare tilbage igen. Og det var nogenlunde... Der er det min stedsans, den er fantastisk. Så det var noget med... den her vej. Muligvis.
Nej. Det virker ikke rigtigt. Gør det. Jo. Jeg tror, det er rigtigt. Jo, og så skulle man... Ja. Perfekt. Nice. Okay, perfekt. Så. Hvilket familiemedlem skal nu besøge? Har vi været inde? Ej, du sidder der med at stige. Hvad står der? Er der en seddel? Ja. Ja. Okay, så jeg må ikke kigge på ham eller hvad. Så jeg dør af det her. Det forstår jeg ikke. Skulle det ikke starte noget musik eller et eller andet? Okay, jeg skal bare sidde herinde, indtil han truster mig eller hvad? Okay, så sidder vi her og venter. Altså, sådan forstod jeg sedlen. Wait. Der. Ej, det er træls. Jeg døde ikke. Når jeg skulle blive derinde længe, så det han ville have. Ja, okay. Ja, super. Perfekt. Vi har fundet. Så kan vi komme herind. Right. Jeg skal kigge på alle de smukke billeder. Okay. Så jeg skal finde det rigtige billede af person. Hey. Skal jeg kigge på hvad skal jeg her? Skal jeg løbe? Okay. Okay. Ja, yeah, men det er som om at jeg. Question mark. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor ham kusinen der, han, eller fætteren, han så gerne vil have, at vi beholder det her sted. De virker ikke så venlige, vores familie her. Jeg kigger da på hende, synes jeg. Jeg kan ikke se, hvad jeg gør forkert. Er det hende her? Er det sket noget? Jeg kigger på dine billeder. Jeg har kigget på dem alle sammen. Hele dagen. Jeg har faktisk ikke lavet andet. Er det dig? Næh. Hvorfor siger den tjum? Hvorfor siger den tjum? Tjum? Ikke en køn, som hun har set. Er det også en, det der? Hendes mund er også en T-Rex. Wait. Okay, jeg vil lige nødt til at se, for jeg kunne ikke forstå, hvad man skulle, så jeg vil lige nødt til at se. Man skal smadre billederne. Men det er ligesom, at det virker ikke, når jeg er det her aktivt. Fordi jeg har prøvet at slå på den der mange gange, der skete ingen skid. Kan jeg så slå den på den her nu? Okay, det er ligesom, at jeg kan ikke... Og det her, det er aktivt. Ligesom, jeg tror, det er den, der er gået galt. Så jeg tror, jeg skal smadre det, mens... At det her ikke er aktivt. Hvad mener jeg, så smadre den her? Ligesom, det kan jeg ikke. Okay, super. Og så skal jeg... Smadre noget mere? I guess. Ja, nej, det er jo ikke billedet af hende, det her. Det skal være billeder, hvor hun er på. Er det hende, det her? Nej, det er en anden zombie. Start den igen. Er der åben nu? Hvad er det?
Okay, super. Og så min bedste far, han ville, det var, at vi alle sammen skulle være sammen. Jeg skal prøve at gå for tæt på ham. Åh, oh, shit. Oh, okay. Yes. Bedste far, der må jeg sige igen. Kæft, du er grim. Okay. Okay, ja, det er den der, det forstår jeg stadig ikke helt. Oh, nej. Det er ikke godt det. Nej. Ja. Så skal jeg jo... Nej, hvad? Kommer. Skal jeg herind, eller hvad? Ja. Og... Du kan aldrig undslippe. Ej, jeg synes, det er træls sagt. Det er lige sådan til... Åh, det minder mig om, hvis man må spille Super Mario 64. Så hvis man ikke har nok stjerner til sidst, når man skal op til den sidste boss, så bliver man bare ved med at løbe op ad sådan en trap. Det minder man glitcher. Det kan man også, man. Ej, jeg er udlagt spillet nu. Ej, der er ikke. Ah, det var ikke dumt map, det her. Jeg kan godt lide, altså han er dygtig til at lave maps, som jeg. Jeg kan godt forstå, at de hyrer ham der. Så, Janie, godt, fordi jeg endelig kunne få dig ned. Velkommen til familiefesten. Abner, hvad fanden er Abner? Undskyld, fordi jeg forskrækker dig. Og protection. Nå, det er hende, beskytte sine bøger, det er hende der, der var i biblioteket. Ja, okay. Tommy, let's dance. Er det en kan det forestille en sådan edderkoppe grillkylling? Ja, det er mystisk. Hvad står her? Mansions, og de er nogle, de performer. Ja, okay. Der siger grandfather her, Stanley. Velkommen til familien. Og hun er stadig lidt sur, at jeg ødelagt hendes billeder. Det kan jeg også godt forstå, fordi... Ej, så pæn var de måske heller ikke. John hedder jeg med. Nå, det er min fætter. Af for søren. Han er glad for, at han gav mig huset, og jeg kom herned. Okay. Jamen, fedt. Det er egentlig... Ja. Fedt map. I like it. Ikke, altså... Jo, jeg fik en lille smule chok i starten. Men det finder man ikke videre, om man skal forvente. Men det var godt lavet. I like it a lot. Så ja, hvis I kunne lide den, så må jeg meget gerne smide videoen et like. Det var så kæmpe stor pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Bye bye.